navn er Mads. Velkommen til vores life coaching serie, som vi er i gang med, og vi er ved at se på livsvisdom, som vi kan lære af mennesker, som er døende. Og det er jo fordi, at ofte når man er døende, så tænker man tilbage på livet, og man kigger på nogle af de ting, som man vil ønske at gøre anderledes. Så lad os kaste os ud i den næste ting, som vi kan lære i dag. I dag skal vi se på det faktum, at mange fortryder, at de ikke fik udtrykt deres følelser i løbet af deres liv. Og det kan give sig udtryk på flere forskellige måder. Og en måde, det kan give sig udtryk på, det er, at hvis vi aldrig får sagt, hvad vi tænker og hvad vi føler, så kan vi jo i værste fald gå hen og få en utilgivelighed, en bitterhed, en indestængt vrede på vores familie, vores mor og far, vores svigerforældre, vores arbejdskollegaer, vores chef eller vores ægtefælle. Fordi vi aldrig får udtrykt vores egne behov og vores egne følelser, så holder vi inde, men følelserne er der jo, og så vokser de os måske over hovedet og bliver til en bitter tanke i vores indre. En anden ting, der sker, det er, at vi altid kommer til at leve et middelmådigt liv, hvor vi kun tager hensyn til andre mennesker, men vi får aldrig udtrykt vores egne følelser og vores egne behov. Og derfor bliver livet ikke, som vi kunne tænke os det, men det bliver på andres præmisser. Andre, som er bedre til at udtrykke deres følelser, andre, som er bedre til at udtrykke deres behov. Så det er vigtigt, at vi får sat ord på vores behov og vores følelser. Når vi taler om at få sat ord på følelser, så er det selvfølgelig vigtigt, at det foregår på en god, konstruktiv, kreativ måde, som lægger op til dialog. Det vil sige, at vi snakker ikke om eksplosioner af voldsomme følelser ud over en anden person, men vi prøver på at komme ud med det på en måde, som lægger an til dialog og til forståelse hos andre mennesker, og på en kreativ og konstruktiv måde. Og derfor er det vigtigt, at du gør det, mens at situationen står på, at du ikke lader det vokse i dig, men at du bliver bedre til at sige, jeg oplever det, det er sådan her, jeg føler det sådan her, jeg kunne godt tænke mig, hvis du vil hjælpe mig med det her behov. Og når du gør sådan, så oplever jeg det på den her måde. Simpelthen, at du holder fast i jeg, og ikke kommer med anklageren, du gør altid sådan, du er altid sådan. Og det, som man kan sige, det er den rettede pistol mod den anden person. Nej, at du holder det til jeg-budskaber og giver udtryk for dine egne behov og dine egne følelser. Så er det meget nemmere for din modpart eller din medpart, eller hvad vi skal kalde det, at tage imod dine budskaber og høre, hvor det er, du kommer fra. Så her skulle der lyde en opfordring fra mig, men også fra de døende, for at udtrykke dine følelser på en konstruktiv måde i tide, så du får det liv, du drømmer om. Lev inspireret og have en rigtig god dag.